Ja, jamen vi er stadigvæk kommet lige fra Moesgaard Strand, og vi snakkede lidt om havtornen, vi har været ude at finde der. Asger, han vil gerne fortælle om lidt ting, vi fandt, som er rigtig gode til at bruge til te, eller alverdens andre anvendelsesmetoder, men vi har tænkt os at lave te af det. Ja, som sagt et hyggeligt projekt med at lave te. Her der har vi lidt hybenbær og lidt rosenblade fra hybenbusken, som der jo er kendt fra te af. Lidt feminin, fordi den er lyserød, men det kan vi godt overleve. Og det er vi simpelthen tænkt os at lave te sammen med lidt blomster fra kløveren af. Der er et dejligt sødligt indhold og sådan noget. Der bierne de får deres nektar fra ret ofte. Og en af de lidt mere spændende er det, der hedder gederams, hvor vi smagte også på stænglen, eller roden på den, fordi den kunne spises som asparges, står der. Det ved jeg ikke, om der er helt rigtigt. Men jeg fandt ud af, at i Rusland har de brugt det rigtig meget til at lave te af, både bladene og blomsterne. Så den ryger også i vores teblanding. Og sidst men ikke mindst, ingen dansk te uden noget kamille. Og her har vi noget strandkamille, som man er